her det er smittespredningsforsøget. Og formålet med det er at finde ud af en sygdomsspredning i en gruppe mennesker, som har intim fysisk kontakt. For det første så er det en sygdom, som der smitter gennem blanding af kropsvæsker, og det er det vi simulerer i det her forsøg. Det vi skal bruge, det er små reagensglas og en pipette. Så skal vi bruge noget fortyndet natriumhydroxid og noget phenolphthalein, som er indikatoren for forsøget. Man tilsætter 20 ml vand til hvert reagensglas, og der bliver derefter også tilsat natriumhydroxid til et reagensglas. Dette reagensglas simulerer derfor den smittede person, og man kan herefter gå i gang med kropsvæskeblandingen. Måden man gør det på, er at man har sit reagensglas, man tager noget af sin væske, suger det op i sin pipette og putter det i et andet reagensglas. Så blander man væsken og putter noget tilbage. Så har man simuleret en kropsvæskeblanding. Dette gøres 3 gange. Derefter skal man gå op og notere det i skemaet, og hvilken partner man havde, og hvem man havde først, osv. Til sidst i forsøget finder man ud af, hvem der er den smittede, ved at tilsætte phenolphthalein, som er indikatoren til vores bæreglas. Dem, som så har fået en del af natriumhydroxiden, vil derfor have farveskift i deres glas, og man kan udpege dem som smittede.